What up? Niggergaming.dk her, min første video på YouTube. Jeg er sammen med Lasse lige nu, og vi har tænkt os at spille lidt Red Crucible 2. I kan finde det på Concrete.com. Så skal I bare lige lave en bruger, så kan I komme godt i gang. Altså lige nu er det en Sandstorm Free for All. Og Han med nok den lort. og I kan lige få introen, så I nemt kan huske den. I'm a fly on my dad with my finger on the trigger. I've been grinding that side out there with my niggas. And I ain't going in, it's only my nigga. Ja, super. Så lad os bare spille. Rolig, Lasse. Take it easy. Okay, vi er inde. Shit. Fuck, man. Jeg skider i bukserne lige nu. Jeg skider så meget i bukserne. Fuck, lyden er høj. Jeg skruer lige lidt ned. Sådan der. Hvis man overhovedet kan høre dig nu, så. Nå, det tror jeg ikke, man kan. Okay. Altså, der sker ikke noget lige nu for mig. Jeg kan ikke se nu. I skal bare vide, min gun i går, den er bare for vild. Den owner. Jeg tror... Jeg kan ramme på mega lang afstand. Jeg tror... Det er faktisk, man skal tabe. Altså sådan tryk. Man skal trykke en gang, så skyder den en gang. Man kan ikke holde den i bunden eller fuck, jeg skider nu. Oh my godness. Jeg kan den med den eneste, der er død 3 gange, fordi den fækkede det godt, for den Jeg er ikke død endnu. Ej, den kører på mig! men jeg har bare ikke mødt nogen mennesker endnu. Det er sådan lidt nederen også. Hvor er du hen? Hey, der er den ikke der! Hvor fuck er du? Jeg tror lige, jeg er inde i en busk, bare lige så du ved det. Jeg tror lige, du har skudt ham, jeg kiggede på. Jeg er ikke skudt nu. Fuck, jeg skider nu. Nu skal jeg love for, at jeg skider. Skider? Hvorfor fanden skider du? I bukserne for fuck. Så for satan. LOL! Okay, fik jeg ikke... Jo, okay, jeg fik det kill. Godt. Hvad for nogle højtaler har du lige i? Jamen, det er dem der faggot nogen der. Det er ikke helt faggot, hvis det kan hjælpe dig med YouTube. Ja, jamen det virker jo så... Nej, Lasse, hvis det er der, der skyder på mig, så fuck af. Jeg skyder fucking ikke på dig. Nej. Jeg kører noget. Det er fordi, jeg er vant til det der counter-strike over. Ja, der. Jeg kan ikke ikke engang... Jeg er ved at trykke crouch, men det pisser mig af. Men det kan jeg jo ikke i det her. Jeg bliver bare ved med at prøve på det her. Jeg skyder i bukserne light. Don't drip that dude. Hvad er folkene? Pis, mand. Nu døde jeg igen. Det går ikke så godt for mig right now. Ja, det er samme, der skyder dig. Er det? Det er samme, der har skudt dig 2 gange i hvert fald. Det er ham, der ligger øverst, fordi jeg ligger anden pladsen fed. Og jeg er næsten lige kommet ind. Fuck, der er en, der skyder. Han har altså også en god gun. Ja. Den dræber i hvert fald hurtigt. Shit. Fuck, jeg skyder. For fuck's sake. Han er fucking mig. Oh my god. Shit. Døde du? Nej, jeg er nok mega bare. Fucking dø. Jeg vidste bare, det var dig, du har den lortesniper. Jeg skal fucking have hævn, min ven. Hvad? Hvad siger du? Jeg skal fucking have hævn, siger jeg. Nå, Og jeg skulle faktisk også sige,
en af mine venner, som hedder Asbjørn. Han laver også YouTube-videoer, og han er faktisk lige ved at... lige ved at uploade en video lige nu. Hans kanal er As Den Seje, altså AS, og så Den Seje uden mellemrum og uden stort og det hele. Og jeg synes, I skulle like hans videoer og dele hans videoer, fordi jeg synes, de er rimelig fede. Men altså, omkring den her kanal, så det bliver nok kun gaming, men jeg laver nok... Jeg kan sige, hvis jeg får 10 abonnenter, så laver jeg en Ask Me video. Hvis I ikke kommer med nogle spørgsmål eller noget, så... Så gør vi fandme selv, ja, så finder vi selv på nogen, ja. Men altså, det bliver nok gaming, og jeg viser nok mit gamer setup. Men nok også, hvis der er et lag, så kan du nok også filme noget. ja, så filmer jeg sådan der. Det kan du jo sådan set godt gøre med din telefon, er det ikke et åbent? Er det ikke et åbent kamera? Fucking død, Der er Lasse. fandme også en, der skyder mig bagved. Hvad skete der der? Nå, det var bare lige lort af Dandy. Men altså, det bliver... Jeg kan sige de spil, der kommer op, kan man sige. Jeg spiller meget... Nej, det var det ikke. Jeg spiller meget Garry's Mod. Og så spiller jeg også Counter-Strike Source. Og Counter-Strike Global Offensive. Marcis Go, det er altså lidt mere slang. Og så spiller jeg selvfølgelig Red Crucible, som vi spiller lige nu. Så har vi lige fundet et nyt spil, som hedder Contract Wars, som vi kommer til at spille også sikkert. Det kommer vi nok til at spille. Kommer lort, Jeffrey. Nej, du hoppede jo rundt, så det er svært at... Ja. Men det er nok de spil der. Og jo, og så også Warface. Det er også et rigtig godt spil. Og selvfølgelig så sætter jeg lige nogle, jeg laver nogle links. Jeg laver links til selve spillene. Sådan at I kan spille det jer selv, hvis der er. Ja, og så sætter jeg lægger også links til Asbjørns kanal, så I kan se den. Og ellers så kommer der ikke, altså der kommer nok bare gameplay videoer ud. Og så har vi jo også Hitklanen. Der laver jeg sådan noget Hitclan vs The World, hvor selve Hitklanen simpelthen bare spiller alle mulige sjove spil, og ja, bare sådan spiller sammen, og... Fuck, jeg vil... Nej! Noget der engang er nagt dig. Jeg dræbte dig. Nej, det tror jeg ikke. Du var i hvert fald væk på min skærm. Ja, det var du også for mig, for jeg kunne ikke se det, fordi den der buks, den var i vejen. Men altså der kommer det her Hitclan vs The World. Og det er jo sådan noget, hvor vi simpelthen spiller Counter-Strike, for eksempel Clan vs Clan, hvor Hitklanen så spiller mod en eller anden klan. Og hvis I nu spiller nogle af de her spil, så vil jeg meget gerne høre jeres ID. For eksempel Steam ID eller et eller andet ID. Altså mit ID er det titanium. Så jeg kan blive venner med jer på Steam eller spille mod jeres klan eller venner. Ja, det er sådan set det hele. Jeg slutter snart den her video. Jeg har måske kedet jer lidt, men det var første video, I skulle have lidt info og sådan noget, så jeg tænkte bare, jeg vil ikke bare optage mig selv og så bare hej alle sammen og sådan noget. Jeg tænkte, der kan lige så godt være noget spil i det her. Ej, fuck, hun må væk. Jeg skyder dig igennem. Du laver jo ikke andet end at fucking... Men ja. Jeg er nok bare blivende 2 minutter og 1 minut mere, tror jeg. Tror jeg ikke, jeg vil kede jer lidt mere. Så lad os nu bare spille lige nu. Og jeg ligger øverst. Shots hernede, med. Jeg er ikke død. Hvad tror du? Bliver du en fucking nu? Så lad være, min ven.
Når du spiller på den måde der, så er det klart, at du ligger fucking øverst, altså. Spiller på hvad for en måde? Jeg owner jer bare. Ja, det er klart nok, at når du står alligevel så langt væk, og så er du bare nakker også på den måde, der med fucking Jamen sniper. du siger jo, din virker super godt til at sigte ind, og den rammer perfekt og sådan noget. Ja, men jeg har stadig ikke lige så nemt ved det, som du har ved at skyde mig 2 gange med en fucking sniper, ikke? Jeg skal faktisk skyde dig 3 gange på grund af, at du har 109 armor. Det kan ramme mig i røven, fordi du er stadig alt for nemt ved det. Og det havde du ikke der, hva'? Nå, det var... Han skulle lige dø, ham der. Det var den her video. Tak fordi I så med. Og hvis I kunne lide den her video, så like og del, og selvfølgelig subscribe til mig selvfølgelig. Og selvfølgelig også til Asken Sejl. Vi ses!